i kurdisk, så kurderne påstår, så siger, nej, vi har ikke en y-bogstav. Jo, for eksempel Sylav, Gyni, Dyrek. Ja, men så, det er derfor, jeg siger, hvem der bestemmer. En fra Diyarbakir, for eksempel, skriver et eller andet på kurdisk, for lidt siden, at Samar siger, jeg har læst Masud Sinans ordbog, som jeg kender også udmærket. Jeg kender ham også udmærket. Men faktisk, hvis I kigger på ordbogen, hans ordbog, der er ikke nogen navneord, der er ikke nogen tillægsord, der er ikke nogen verber. Bare det der i en oversættelse, så siger for eksempel så. Hvis du oversætter til dansk, så det bliver rød. Men der er ikke nogen, der siger, hvilken ordklasse er der i. Der er så betyder der rød. Så det er derfor, at når man kigger derfor, og hvis man kigger på en dansk bog, ordbog, så altid der er en forklaring på. Den næste. Arabisk, jeg har lige lært faktisk, der findes ikke arabisk. Men på kurdisk, der findes. Så det er derfor, den vigtigste, hvad, der findes ikke arabisk. Det er wa. Det er derfor, at man siger, wow, på den her, men jobben men. Men vi har også W, som var men det er job. Vakir, ligesom du har givet den. Men en anden eksempel, som du giver det siger, Uadehua. Der er nogle områder, så kan jeg godt sige, det var Juan. Der er nogle områder, der kan jeg godt sige, det var Juan. Altså, det var Juan. Det er det der. Men faktisk, det er det der viser det nutid. Det er det, der viser nutid. Og så der er en anden ting. Nu jeg har ikke skrevet om det. På kurdisk, nogle gange man siger chi, nogle gange man siger che. Det er meget vigtigt. Nogle gange man siger nå, nogle gange man siger ne. Ne. For eksempel, as non nochem. Det betyder, at jeg spiser ikke rød. Men hvis jeg siger, men non nachos, kan I se forskellen? Ja, men der er ikke nogen kurder, der har skrevet det. Nu er det derfor, jeg siger, der er mange ting, som hvis man går lidt dybere, så man kan godt forstå. Nå. Nochem. Det betyder, at jeg spiser ikke. As nochem, det betyder, at jeg spiser ikke brød. Men, kan I se igen, men, non, nachos. Så der er nogen, der siger, hvorfor er det nå, hvorfor er det ne? Jo, hvis du kigger på min, og hvis du kigger på as, det kommer derfra. As, det er nutid eller fremtid. Der findes ikke alle det, som nævnt, alle kurdiske udsagsord, der starter nutid og fremtiden. Der så der altid as, du, er, we, ikke vi. Men på den måde, nu jeg kan slutte det hele nu, ja. Så det er derfor, hvis det er datigt, så det er min. Så det er derfor, at vi skal lægge med Ki nonde. Kan I se? Datigt, nutid. Kidikir. Hvem gør det? Gør det nutid. Kikir, det er datigt. Ja, så det er derfor altid der er en forklaring på, hvordan er det. Den næste, der du giver et eksempel, for eksempel, jeg kan på dansk blive med også det. Men Jeragut, det er rigtigt. Jeg siger til ham. Men Jeragut, jeg siger til ham. Men Jeragut, jeg siger til hende. Men hvis du kan, så siger gå til døren. Det bliver ikke noget andet. Du kan ikke sige, ja, du kan godt sige, Hanna, gå til døren, hvordan skal du sige? Ja, så det er derfor, jeg siger,
حتی داری هره حتی داری tilgøren ja det var også så gå tilgøren gå til حتی nek Ahmed حتی nek شورش حتی nek exakt så det er derfor at der var meget variationer og jeg vil gerne nu jeg kan ikke tage det hele med men så sådan hvis jeg har spørgsmål faktisk jeg kan godt bedst lide at når der er spørgsmål så man kan godt afklare eller klare hvad det er. Så bare generelt set at jeg kender Gulmunji. Ikke sådan, ikke Sasaki. Men hvis vi går ud fra det her, så der er meget mere i kurdisk dialekter end at det er 4. Vi bare hovedsageligt siger 4. Der er meget mere. Og til sidst hvad jeg skulle sige noget så ja så det er ja Konyaområdet som Ola har skrevet de har nogle ganske få ord fra tyrkisk faktisk ganske få ord de ord som er det intellektuelle med sige yazmıştır okumuştur anlamıştır det er for eksempel mektub det er arabisk men som man siger, mektub beneviselse, mektubet yazmıştır. Det er ganske få ord, som der bliver lånt fra tyrkisk. Men faktisk tyrkerne, hvis man går ud fra, hvis man kigger efter det, der er så mange ord, der bliver lånt fra i hvert fald Arya. Og det næste, tyrkisk er ikke indoeuropæisk. Det er ariansk sprog. Jeg påstår det. Hitler har misbrugt alle begreber. Hitler har misbrugt alle begreber, så alle bare bliver bange for sig og siger, nej, jeg er ikke Arya, jeg er indoeuropæer. Hvis vi går fra, der er nogle historikere påstår, at 20.000 år siden Danmark kommer fra Danmark, altså fra Mellemøsten. Der er en professor i Tyskland, og så siger, at de kommer fra Mellemøsten, men så tyskerne har igen misbrugt det. Ja, det man vil ikke tyskerne, men tyskerne dominerende, hvad man siger, medier. Tyskerne siger, en del af os er tyskere. Nej, faktisk. Den del, der eksisterer ikke nogen tyskere i Mellemøsten. Først 1071 tyskerne kom til Kurdistan, og så derfra, så de har kom til midt i Anatolien og Istanbul. Det er ikke så mange år siden, det er 1000 år siden. Ja, vi siger, det er 1071 år siden. Ja. Så jeg vil bare slutte her, og hvis er der spørgsmål faktisk, så det tror jeg kan godt snakke mere om det. Og så, jamen, hvilke af de her metoder skal vi så vælge, hvis spørgsmålet er? Jeg vil udelukke hedder det, og vælge enten Sorani eller Kurmanji som kurdernes fællessprog. Personligt vil jeg vælge at udelukke den mulighed, fordi de fleste kurder, de kan ikke identificere sig med hinandens sprog og dialekter. De ser nabokurdernes sprog som noget fremmed. Og ja, de vil ikke gå med til at blive undervist i det sprog og bruge det i officiel sammenhæng. Og der har vi historiske eksempler på, for eksempel dengang, da den irakiske stat lige blev oprettet, så fik kurderne deres eget selvstyreområde, kan man kalde det. Og der indførte englænderne Sorani som officielt kurdisk sprog i de kurdiske områder. Hvad skete der så? Vardedani-kurderne og Kurmanji-kurderne, mange af dem, de var imod det her. Og de sendte deres børn afsted til arabiske skoler, i stedet for til kurdiske skoler. Så det er et eksempel på, hvordan kurder ikke accepterer hinandens sprog. Og det ser vi stadigvæk den dag i dag, og jeg kan komme med mange eksempler. Så derfor vil jeg udelukke den mulighed. Og at skabe i forhold til et esperanto-kurdisk, som jeg nævnte, det vil jeg også gå væk fra, fordi det vil være for tilfældigt og kunstigt at bare blande en hel masse kurdiske sprog sammen. Hvilke regler skal der gælde?
Men 3 vil jeg sige er helt klart, altså at skabe et urkurdisk eller rekonstruere det, det vil være den bedste løsning på det her problem. Og det vil jeg så fortælle lidt om, hvorfor det vil være den bedste løsning. Jeg har skrevet, at hvad nu hedder i valget af hvad nu hedder den her løsning, jamen så er der nogle, hvad kan man sige, filosofiske principper, som går igen i kurdernes politiske kamp og deres rettigheder. Og de er repræsenteret i den her løsning, altså i rekonstruktion af ursproget, og er større end i de andre valgmuligheder. Og også rent sprogligt, så er der større kvalitet i at genskabe urkurdisk. Det er mindre kunstigt end at for eksempel lave et esperanto-kurdisk sprog. Og hvad er det for nogle principper, jeg så taler om? Det handler om det regressive princip. Og hvad betyder det? Det betyder, at når man skaber et urkurdisk sprog, jamen så vender man tilbage til et tidligere stadium. Og i det her tilfælde, jamen, så er det at vende tilbage til protokurdisk, eller som man også måske kan sige medisk. Og mederne, siger man, er kurdernes forfædre. De har talt medisk. Så vende tilbage til medisk, og det her regressive princip, som det hedder, jamen, er tæt forbundet med det puritanske princip. Og hvad er det puritanske princip? Jamen, det betyder, at man vender tilbage til noget rent og ægte. Og medisk og urkurdisk er i forhold til de nuværende kurdiske sprog mere ægte og rent, fordi medisk har nok ikke indeholdt så mange arabiske ord, og slet ikke tyrkiske. Og altså, medisk har ikke indeholdt så mange ikke-indoeuropæiske ord. Og også rent fonetisk har medisk været renere end de nuværende kurdiske sprog, fordi i de kurdiske sprog, som vi har i dag, der er der kommet arabiske lyde i, der er kommet tyrkiske lyde i. For eksempel kan vi finde kurder, der siger Ali i stedet for Ali, som burde være mere rigtigt. Og det der egen lyd, det er fra arabisk af. Og også ligesom man siger hejst til 8. Den der her lyd, mener jeg, stammer fra arabisk af. Så sådan har medisk nok ikke været. Den har været renere. Og så det repræsentative princip. Det betyder, at når man vælger urkurdisk, eller rekonstruerer urkurdisk, jamen så vil det være mere repræsentativt, end at for eksempel vælge Kurmanji eller Sorani, som ikke alle kurder vil føle repræsenterer dem. En Sorani vil nok ikke føle, at Kurmanji repræsenterer ham eller hende. Så jeg tænker bare, jamen så vælge urkurdisk, det vil nok løse det her problem. Fordi nu vil jeg give jer et hvad kan man sige, billede på det her. Vi har urkurdisk her, som nok blev talt en gang for 2500 år siden. Urkurdisk. Det er bedstefaren for at bruge et billede. Så har vi så et urkurdisk sprog, eller ja, en mellemfase, som man kan kalde for Al-Kurmanji. Det er så barn nummer 1. Og så har vi så Pahlavani, det er barn nummer 2. Og Kurmanji, som jeg har nævnt i interviewet, jamen der hører Kurmanji ind under Sorani. Og så har vi og foreningsbasering, jamen kan man diskutere, og det kan I læse om i det interview. Og her har vi så Zarzaki og Haurami. Så de her 3 sprog, Kurmanji, Sorani, de er brødre, og Zarzaki og Haurami er brødre. Hvad bliver de så? Jamen de er fætre og kusiner. Fætre og kusinerne kan ikke acceptere hinanden, og det kan brødrene heller ikke. Så hvad gør vi? Jamen, så må vi finde et fælles udgangspunkt, og det må være vores bedstefar. Hvis vi ikke kan acceptere hinanden, jamen, så må vi acceptere vores bedstefar. Det er sådan sagt meget malerisk og metaforisk, men det er bare for at give en forståelse af, hvad der ligger til grund for min betoning af urkurdisk, og hvorfor vi skal vælge urkurdisk. Og så har vi også problemer med bortfaldende bogstaver. For eksempel på Kurmanji siger man til jeg-ord, for eksempel menkert. På færdig siger man ma kerdem.
man kan se, at, og hvis man også kigger på persisk, man kardam, jeg gjorde, og kigger på de middelpersiske, eller middeliranske sprog, kardam, og på oldpersisk karatan, så er det meget sandsynligt, at den her form kardam og kardam er mere ægte end kar, hvor det er faldet bort. Så Kurmanji er der tendens til, at nu falder bogstaver bort. Så det skal man også kigge på. Så de her 3 ting skal man have for øje, når man skal rekonstruere urkurdisk. Og jeg har et eksempel på en urkurdisk sætning, som jeg vil præsentere for jer. Og det er sætningen, jeg hedder, for eksempel Azad. Namenam, mi, Azad, asti. Og det her, det kan jeg bruge lang tid på at fortælle jer om, hvordan jeg har fundet frem til det her resultat. Men det vil jeg ikke gøre nu, fordi så vil I falde i søvn. Derfor skylder jeg en artikel i jam.dk, hvor jeg vil gøre nærmere red for mit resultat. I Danmark, i Europa, og hvis vi går den praktiske, den levende, den der eksisterer nu, som en eksempel ud fra det, så det bliver meget nemmere. Jeg selv arbejder på en folkeskole. Der er mange sprog, som der tales. I hvert fald, der er mulighed for det. Vi kan godt i tyrkiske del, hvis et eller andet sted, hvis vi bliver selvstændige eller bliver autonome eller et eller andet, der er meget simpelt teknisk løsning på det der. Der er 2 hovedsagelige dialekter, det er Sazaki og Kurmanji. Så det Sazaki område, eller det Demilke eller Kurmanjiske områder, vi sender en Kurmanji-talende lærer, en gang om ugen, eller en gang om dagen, eller 1 time, eller 2 timer om ugen, at der skal uddanne Kurmanji-kurdisk på den måde. Så det er den bedste løsning, så Sazaki kan godt komme til. Lige nu, som det foregår i syd for Kurdistan, eller irakiske Kurdistan, der er alle badinanerne, ja, alle Kurmanji-talerne kan godt forstå sådan. De kan godt tale og skrive sådan, men de går ikke ud fra deres. Men det er en god ting, du siger, det var det, vi kritiserer sådan-talende kurder på den måde. Sådan-talende kurder, de er dominante, de er dominerende, det vil sige, at nej, ikke Kurmanji, men kun sådan. Det var det, der var galt. Det var det, hvis man siger chauvinistiske følelser, der skal droppes. Vi skal give mulighed for Kurmanji. Så en sådan lærer kommer til Badinans del, underviser i sådan, og en Kurmanji, ligesom jeg eller mig, går derover og underviser i Kurmanji. Hvad er det forskellige? Vi skal vise det. Jeg er ikke enig med dig, når du siger kurdum. Kan I lægge mærke til, når man kommer det, så det, man kan godt flytte man kan godt sige kurdum. Jeg gør det. Det er dit kurdum. Som er sofistikeret, at det er sådan, som man kommer, jeg vil ikke latinske bogstaver. Men hvis man ikke bruger bare, siger kurdum. Så det viser mig. Men på Kurmanji, du kan ikke sige med uden men. Jo, det kan godt man sige sådan, hvis en tredje person, det var, så kan jeg håndageren, at det bliver lavet arbejde, inden jeg siger, ja, er det håndageren, eller kir. Når man siger kir, så der tredje person har lavet det. Men hvis du siger, jeg har gjort, så du skal komme med men kir. Så ellers det bliver ikke en hel sætning. Og det næste, ikke hasht. På arabisk septe, det er 7. Men der er en logisk forklaring på det. Når man siger uge, på kurdisk man siger haft. Haft, det er 7. Du siger chorfen shash haft. Det er en ariansk, og det er også persisk, og det er også afghansk, og det er soranisk, og så det er andet. Men sorani og Kurmanji er meget tæt på hinanden. Meget tæt på hinanden. Så ordmæssigt, måske ikke ordstilling, men ordmæssigt de er meget tæt på hinanden i forhold til Sazaki.
man kan godt sige, sådan og gudmundsigt, det er bare det ordmæssigt, det er det samme, men stillingen det er forskelligt. Men vi har også meget fælles med Sasaki. Meget fælles, der er 2 pronomer, det har jeg sagt for eksempel. As, du, am, hun, er. Det er altid nutidigt og datigt. Det er også på Sasaki, men ikke det samme udtalelse. Ikke så. Men så siger men der, ja, det er datigt, kan I se, så der kommer maskulin feminin i det. Der er ikke findes i sårene. Så det er derfor, jeg har også skrevet det, så jeg siger, man skal på en demokratisk måde, man kan ikke gøre det. På politisk måde, jo, det kan man godt gøre det. Men så det tager generationer. Det tager flere generationer, indtil at man danner et fælles sprog. Hvorfor skal vi gøre det? Hvorfor vi skal sige, nej, vi skal ikke have kurmanji, bare det er kun sådan, der skal. Nej. Vi skal bevare den. Jeg siger, originalen, der skal bevares. Så det er derfor, jeg har skrevet det sådan, så siger. Hvem er du? Jeg er kurder. Uanset som nation, som folk. Jeg siger, jeg er kurder. En sådan challenge siger, jeg er kurder, jeg er ikke. Men hvis jeg spørger, kan du kurdisk? Jo, jeg kan kurdisk Sorani, jeg kan kurdisk Kurmanji, jeg kan kurdisk Sazaki. Men så jeg har et spørgsmål til Sazaki. Der er mange Sazaki. Der er ikke Sorani, der er ikke Kurmanji, der påstår, at de ikke kurder. Det føles med at sige, der er ikke forskel på Sorani og Kurmanji-challenge, folk. Der er ikke forskel på. Alle siger, jeg er kurder. En sådan kan godt sige, jeg er kurder mere kurder end det du er. Jeg kan godt sige til en sådan, jeg er kurder mere end det du er. Men der er nogen så intellektuelle eller sprogforskere. De siger, så er ikke en kurdisk. Jo, jeg blander ikke mig. Jeg har også skrevet det. Det er din sag, flot. I skal indbyrdes gøre det klar. Det er ikke mit problem. Hvis der er mange, der siger, at mit sprog er ikke kurdisk. Helt okay for mig. Jeg skal ikke tvinge ham til at sige, du, dit sprog er kurdisk. Men der er mange zaza-challenge sprogforskere, eller sprogintellektuelle, siger, vi er kurder. Men så det er derfor, vi skal ikke sige, at jeg er zaza-kurder. Nej. Jeg er kurder, du er kurder, han er kurder. Men vi er dialekt forskellige på den måde. Ligesom hvis svenskerne var under Danmark, hvad skal vi sige det? Skal vi sige til svenskerne, skal til Danmark og skal til dansk? Det er umenneskeligt på den måde. Så det er derfor, at vi skal have en løsning på den måde. Vi kan ikke forenes. Vi skal forenes, så det er politisk. Og det bliver meget svært, så vi skal give til vikingerne, så vi kan godt sige Skandinavien. I skal have også vikingsprog, så alle skal forstå, nej, det er langt vej. Og jeg tror, det er historisk, man kan godt snakke om det, men ikke praktisk. Jeg tror, det går ikke. Så det er ikke det vigtigt, for eksempel Guyane, så siger Målkrov. Men hvis du kigger på en Sarhadi, så siger Målkrov. Kan I se BFF? Det er ikke så forskelligt, men vi kan godt bruge det der. Der er mange danskere, der skriver romaner. De skriver også lokalt. Der er mange tyskere, der skriver romaner. Jeg kan godt påvise jer. I Tyrkiet, der er nogle områder, tyskerne kan ikke forstå hinanden. Çay ediver, çay yapıver, götürüver, özüme giderim. Hvad er det? Der er 2 verber, der bliver brugt. Ediver, götürüver, yapıver. Edi, det er en udsagnsord. Yapmak, det er også en udsagnsord. Men i officielt sprog, eller rigssprog, man siger, çay yapıyorum, çay yaptım. Så det er derfor, det siger İstanbul Türkçesi til İstanbul Tyrkisk. Så der er også ikke nogen problemer. Vi skal ikke forenes et sprog, naturligt sprog, man kan ikke med demokratisk måle. Det siger, hvor mange vil have det, hvor mange vil ikke have det. Nej, man skal bevare det. Jeg måske kan ikke udtale rigtigt, der i Australien, der er en befolkning af sprog er ved at være død, men der er nogle sprogforskere, de går i gang med at udtale, der skal skal skrives ind, for at det ikke bliver væk. Så det er derfor, vi skal ikke gå ud fra originalen. Men vi kan godt snakke og sige, ja, der er 2 pronomer, men i sådan har jeg 2 pronomer. Jeg kan ikke tvange en anden side, du skal have 2 pronomer. Men hvordan
I Belgien, de er 2 forskellige folk. Når de skriver et eller andet officielt brev, der står også på fransk, og så på, jeg ved ikke, flamandsk, eller måske er det, hvis jeg er det rigtigt. Så er det flamandsk. Der er 2 sprog. De 2 forskellige sprog. Hvorfor skal vi ikke gøre det på kurdisk? Så siger jeg, i Irak, hovedsageligt, hvis man kan godt skrive på 4 forskellige dialekter, men det er lige meget. Men hvis jeg skriver sådan, så siger jeg, kørdim, på kurdisk, man siger mængde. Så der er ikke nogen, hvad man siger, af det der diskussion. Det bliver meget besværligt, for vi også alle sammen, vi kan ikke danne et nyt sprog. Men vi kan godt historisk, eller etymologisk, jeg tror, eller som ordenes historie, hvor kommer det. Der er mange sprogforskere, siger, at sprog er levende, ligesom organismer. Der er ord, der dør, der bliver væk, der er ord, der kommer ny. Og vi kan godt lægge mærke til, at fjernsyn, hvis vi kigger på kurdisk, der er mange kurdere, der har sagt, vi kan ikke forstå Rosh-TV, eller vi kan ikke forstå Kurdistan-TV. Hvorfor? Det er fordi, de siger det sådan. Men efter 1 måned, efter 2 måneder, så de kunne sige, jo, vi kan godt forstå. Så det er derfor, at øerne, det er ikke 10 kilometer væk fra Sjønner, der er nogle landsbyer, jeg kunne ikke forstå det. Men når jeg boede der i en uge, så det kommer fra. Jeg gik til Hakkari, som jeg har lige sådan, det er Arians stærkeste. Der er næsten ingen, der kan forstå mig. Men det tager ikke faktisk 2 måneder. Vi alle har forstået hinanden. Så det er derfor, at det er ikke så svært. Kun en ting, jeg har også, jeg slutter nu med det. Der er eksempler på, der er i praksis, man kan godt bevise det. I irakske del, nu er det ikke rigtigt, man siger det, syd for Kurdistan, 2 hovedsprog, dialekter. Sådanne, jo, okay, jeg bøjer mig, sådanne bliver storbror, og kurdisk bliver en lillebror, men i tyrkiske del, eller Nordkurdistan, det bliver 2 hovedsagelige dialekter. Det bliver kurdisk som storbror, det bliver Zazaki som lillebror. Og så alle skal leve ifra. Dast, det er hårdt. Dasti, kan I sige, dasti roke. Mustafa, dasti, roke, dasti roke. Ja. Kig lige, det er en imperativ, det er en kommando, det er en ordre, dasti roke. Kan I sige, dasti roke. Dasti roke. Det er det viser til en maskulin. Men, je n'en crois. Det viser til en feminin. Men det, ja. Så det vil sige, når man siger hasbi beba, det er en ordre i hasbi hati, når det er som siger, hasben som er kommet, hasbi hati, som er kommet. For eksempel, det er derfor, at der er bestemte funktioner på kurdisk. Der er ingen kurder, der har skrevet det. De kurder, de er ligesom danskere. Så jeg siger, hvis vi tager en eksempel på, så siger jeg bare bærs. Det er stin. Det er neutral form. Men tyrkerne, hvis du siger tash på tyrkisk, de siger incha. Det er ikke rigtigt. Det er neutral form. Der er ikke nogen feminin, eller maskulin, eller flertal, eller incha. Når jeg siger bær, så uanset hvilken bær er, ikke i hele verden, men alle de sten, som der kommer ind i hovedet, så det er bær. Men hvis jeg siger bæri, så det bliver bestemt for, så det bliver også maskulin. Ja, bær i kurdisk. Bæri bina, det vil sige, at den bestemte sten, det skal du komme med. Mens baron-bina, hvis der var en mor, der laver en eller anden bygning, og så siger, det er ikke bestemt, kom med det. Men baron wahabin, han siger baron ha.